Vibe sælger danseskolen. 28 år har hun haft den. Ja. Det var det vist også. Det var i dag. Det er Astrid, jeg har lovet hende at tage med op og sætte nogle blomster. Jeg er ked af, at jeg ikke besøger oftere. Så skal du ikke tænke på Astrid. Kender du det?